Dette er en oplæsning af Barndommens Gade, skrevet af Tove Ditlevsen, 1942. Jeg er din barndoms gade. Jeg er dit væsens rod. Jeg er den bankende rytme i alt, hvad du længes mod. Jeg er din mors grå hænder og din fars bekymrede sind. Jeg er de tidligste drømmes lette tågede spænd. Jeg gav dig min store alvor, en dag du var vildt forladt. Jeg dryssede lidt vemod i sindet, en drivende regnværsnat. Jeg slog dig engang til jorden, for at gøre dit hjerte hårdt, men jeg rejste dig varligt op igen, og tørrede tårerne bort. Det er mig, der har lært dig at hade. Jeg lærte dig hårdhed og spot. Jeg gav dig de stærkeste våben, du skal vide at bruge dem godt. Jeg gav dig de vaksomme øjne, på dem skal du kendes igen. Og møder du en med det samme blik, skal du vide, han er din ven. Fløj du så vidt over lande, vokser du fra din ven. Jeg er din barndoms gade, jeg kender dig altid igen.